Godt. Hej Oliver. Hej. Kan du fortælle mig noget om, hvad du er i gang med at lære i de forskellige fag? I dansk, der lærer jeg sådan skriftligt at læse. Ja. Og sådan, så Og i matematik? ja, i matematik, der prøver jeg at lave gangetabeller. Ja. Og så øver jeg mig i gange, minus, dividere og sådan noget. Ja. Og så udregne på papir. Flot. Har du et mål? Sådan noget, du skal nå? Ikke rigtigt. Nej. Godt. Har du nogle sociale mål? Så noget, du skal med dig selv? Jeg skal øve mig i at være lidt mere rolig, når jeg sidder på min plads. Ja. Har du sådan lidt Ja. krudt i bagdelen? Ja. Godt. Hvis du sidder og laver et eller andet i dansk eller matematik, og du så går i stå, hvad gør du så? Enten så spørger jeg min sidemakker, og hvis han ikke ved det, eller hvis han ikke har tid, så spørger jeg min lærer. Ja. Kan du finde på også at læse opgaven igen, måske? Ja, det gør jeg sådan 3 gange eller sådan noget. Ja, okay. Godt. Hvordan kan du bedst lide at blive undervist? Er det i grupper, eller klassevis, eller... Sådan lidt forskelligt. Ja. Kan du give nogle eksempler? Ikke rigtigt. Nej. Hvad tænker du om det der med, at I har jeres arbejdspladser? Er det godt? Vi bruger dem ikke sådan særlig meget. Vi sidder for det meste 2 og 2 ude på gangen, eller sådan. Ja. Godt. Får du nogensinde feedback fra dine lærere? Ja, når jeg læser. Og hvis jeg nu har fået sådan nogle øvegangestykker og sådan noget, og så hvis jeg laver dem rigtig hurtigt. Ja. Hvad siger han så? Så siger han, det var godt klaret og sådan. Er det noget, du kan bruge til noget, sådan til at blive dygtigere af? Ja, det oprunder mig lidt, så jeg kan blive bedre, synes jeg. Ja, godt. Hvad nu, hvis du har lavet noget med fejl i? Så siger jeg, nej, det er sådan, så prøver jeg bare igen. Ja, så det er ikke sådan noget, du bliver ked af? Nej, godt. Man lærer jo også af sine fejl, ikke også? Hvis du så skal beskrive, hvad du synes en god elev er, hvad vil du sige om det? En, der laver sine lektier Ja. ordentligt. Ikke sidder og pjatter i timerne. Og ikke sådan, for eksempel laver kruseduller, altså man sidder sådan og laver kruseduller, altså noget i bogen. Bare tegner over det hele. Godt. Andre ting? Opfører sig pænt over for læreren. Og ja. Ja. Jamen tak for det, Oliver.